Hej alle sammen igen. Jeg synes, at I skulle have en forklaring nu på, hvorfor Sofie og jeg vi ikke har været så aktive her på det sidste. Og derfor vil jeg så lave en istid. Man kan ikke se det på grund af solen. Lækkert. Det er den der sure sorbet-is, der er igen. Men det er sådan den eneste is, jeg lige kan tåle. Og det får I mere at vide om. Grunden til, at jeg ikke har været aktiv, eller vi ikke har været aktive, det er vores begge. Det er ikke nogen skyld overhovedet. Det er, at vi trådte ind i en meget svær periode. Og Sofie, hun fortæller nok om hendes, men jeg fortæller om min, og det vil jeg så gøre nu. Hvor skal vi starte? Den 24. januar, der spillede jeg håndboldkamp. Jeg blev rigtig dårlig om aftenen. Jeg fik rigtig meget hovedpine, og ja, jeg vidste egentlig ikke rigtig, hvad jeg skulle gøre. Jeg fik... og jeg... en tur. Og jeg sov så om natten til mandag, og jeg havde feber, og min feber blev bare ved med at stige. Jeg tog mig til min egen læge, og de sagde bare, at jeg havde halsbetændelse. Det havde jeg så ikke. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg havde. Det havde jeg nok. Gik jeg hjem og sov lidt på sofaen. Og jeg fik det dårligere. Så om aftenen, jeg kunne ikke have, at folk sådan var ved mig, og jeg blev sådan, ja, jeg havde bare lyst til at kaste op hele tiden. Jeg kunne slet ikke have noget at spise, og jeg har ikke spist i sådan virkelig lang tid. Og så om natten, der begyndte jeg bare at kaste op helt vildt, og jeg havde hovedpine konstant, og jeg har det stadigvæk. Men jeg kastede helt meget op, og min feber den steg rigtig højt. Og så tog vi så til vores vagtlæge. Eller ude på sygehuset, ude til vagtlægen derude. Og de sagde så, at du skal indlægges. Og jeg tænker sådan, hvorfor skal jeg blive indlagt? Nå, men det er fordi, du måske har meningitis. Og til jer, som ikke ved, hvad meningitis er, det er den der dødelige, den kan være slem sygdom. Men heldigvis havde jeg ikke den. Og det var rigtig heldigt. Det er jeg rigtig glad for. Virkelig. Fucking tak, Gud. Men så blev det ligesom afkræftet. Fordi der er nemlig 7 forskellige slags meningitis. Så troede jeg, at jeg havde virusen til meningitis. Det havde jeg så heldigvis heller ikke. Så troede jeg, at jeg havde leukemi. Heldigvis heller ikke. Sukkersyge og gluten og... Ja, jeg kan faktisk ikke huske det, men det er rigtig mange ting, jeg er blevet tjekket for. Men nu er de så fundet frem til, at min krop, den har været nedbrudt, hvis man kan kalde det. Den har været rigtig træt, og stadigvæk det vil tage meget lang tid, før jeg kan komme ovenpå igen. Wow. Og jeg har meget svært ved at have overskud til ting, og kunne se sådan folk, og være sammen med folk i meget lang tid. Og derfor har jeg ikke haft den der lyst til at sidde foran kamera, og skulle sidde og fortælle jer det her. Fordi jeg vil ikke have, at folk de skal ondt af mig, fordi jeg ved ikke hvorfor. Men det skal folk ikke, fordi det er noget, jeg godt selv kan klare. Eller jeg burde selv kunne klare. Men det er så tid, og det skal selvfølgelig ikke gå ud over kanalen. Men jeg har bare ikke haft den der lyst til at sidde foran kamera og sidde og være glad, imens man er knust indeni, fordi man har været igennem det her. Men nu er jeg sådan ved at komme lidt mere ovenpå, og lidt mere frisk. Men det går stadig lidt ned ad bakke, så jeg håber, at I følgere og abonnenter, at I bliver ved med at være der, fordi I er pisse skønne. Og så, virkelig, jeg kan ikke beskrive jer, og den måde, I tager imod vores videoer på, det er fantastisk. Jeg ved faktisk ikke, hvad man skal sige. Fordi det var egentlig det, jeg sådan ligesom lige, ja. Men så ved jeg, hvorfor, hvis der lige pludselig ikke kommer særlig mange videoer op. Og så, så ved I det nu. Og den her is den er bare dårlig. Hvor du spiser den. Men I må have det pissegodt. Og tak fordi I lige gad at lytte med på det her. Det kan godt være, at alle folk ikke synes, sådan en video her er interessant.
Men det er sådan, det er det, der kommer ind fra mit hjerte af. Og jeg håber, I tager imod det, og ligesom kan forstå, hvorfor, og ikke bare, nej, hun vil bare under, hun vil bare have opmærksomhed. Ved du hvad? Nej, det vil jeg ikke, fordi at det tager tid, og jeg kan ikke bruge din mening, eller din holdning til, hvad jeg fejler, fordi jeg ved selv, hvad jeg fejler. Og sådan er nogle folk, men det er bare sådan, ind af det ene øre, ud af det andet øre. Ja, sådan. Men jeg håber, I har det pisse fedt, og så må I have det rigtig godt, og vi ses snart igen, det lover jeg. Hej hej!